I mange stier til drægtige søer er der problemer med, at søerne gøder på det faste gulv i redekasserne. Derfor undersøger Sække Svineproduktion, om man ved hjælp af lave liggevægge kan holde gulvet i redekasserne fri for gødning. Det vi har gjort, det er udover at vi har nogle lange inventarstykker, der opdeler lejet, så har vi også etableret det, vi kalder små lave liggevægge her, som egentlig er placeret i det område, hvor søerne normalt kunne finde på at gøde. Men nu har vi simpelthen lavet det område op til et liggeområde. Placering lige i overgangen mellem det helt faste gulv, hvor vi giver strøelse, som er søernes leje, og så det område i stien, vi kalder deres gødeområde, hvor vi gerne vil have de gøder. De her med lave liggevægge giver os den store fordel, vi har et dejligt overblik over søerne. Nem at rengøre, mindre tidsforbrug. I forhold til arbejdsbesparelse, så tager det 5 minutter mindre end stier med almindelige redekasser og ordne og tjekke søerne i de stier med lave liggevægge.